Og vi skal på første gårdtur! Ja, vi er på skolen lige nu. Ja, hvis I lige vil se. I gang med nogle flag herovre. Hvad glæder du mest til i dag? Vær fucking stiv. Yeah! What he said. Og jeg glæder mig til at bade i Hjælsø. Er det i dag? Det er i dag. Ej, vi har på. Har du bikini på? Hej, vloggen. Er du? Vi er fucking klar. Hvad har I på? Vegas t-shirt og Vegas. Hej, bikini. Ja. Hvad er din afdeling? Hvad er jeres afdeling? Hvad er vores afdeling? Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Vores er afdeling af. Hvad er din afdeling? Hvad er jeres afdeling? Hvad er vores afdeling? Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Så er vi ved første stop, og hvem er vi hos? Sarah. Og hvad får vi? Breakfast. Pølser og vandmelon. Og der er mimosa, og det synes jeg er ret fedt, at der er. Så hvad rater vi det her? Det er ret stabilt, fordi det er sådan ret godt. Solid 8. Ja. Vi tester lige vandmelon, fordi hvis vandmelon er god, så er den på 9. Er den god? Jeg rater, jeg vil give maden en 7,5 ud af 10, tror jeg. 7? Ja, det vil jeg. Hvad forventer vi i dag? Sådan, hvornår tror vi går kolde? Vi skal jo have 24 gennemstand i dag. Nej, ikke mig. Jeg har fyrekanden i dag. Men du skal være klar til i morgen, så. Vil du have noget salt? Ja. Du skal have noget salt. Og ikke for meget fed mad, så med de mere. Jeg tror bare, jeg ender bare ikke med, altså, på tømmermænd, for vi drikker bare videre. Ja. Jeg tror bare, jeg brækker mig, hvis det It's not good. Har I også pinetop inden? Ja, det har jeg. Har du det? Okay. Undskyld, den ryger snart, fordi det er fucking varmt, det her. Hvem er det næste stop i? Jeg har ingen idé. Hvilket stop er vi hos? Sofia! Hos mig! Hos hende! Altså, vi har mistet sin hue. Ja, det er ikke så godt. Men jeg tror, vi finder den. Så Sofies forældre er lige kørt ud for at se, om de kan finde den. Og nogle af pigerne, de går hernede på at filme. Helt dernede. Altså, vi er jo ikke så langt væk fra sidste stop, kan man sige. Nu kommer der en her ved siden af. Vi rater det her stop også. Det er nummer... Der er drinks. Ja. Og der er salt. Det er rigtigt. Ja. Hvad vil du sige? Jeg vil nok også sige 5. Måske 4,5. Jeg synes, det er lidt kedeligt. Ja. Der er ikke noget, hvor man tænker... Men jeg synes, det var en god idé med køvle. Det faldt bare i vassen. Men det faldt lidt i vassen, fordi at vi... Altså, hvis hue er væk, og den skal vi fandme have tilbage. Ja. Det er fordi, jeg tror... Skal vi hjem til dig i dag? Så skal vi! Det er så fucking irriterende, at det er forskellige længder. Det har du også jo. Ja. Det bliver ikke. Vi er hos Sofie. Nej. Ida, stop. Og vi har stadig ikke fundet hunden. Det er virkelig tragisk, men vi har lagt et opslag op. Ej, hvor sødt. Nå! Der er lidt boller og lidt curry og sådan lidt drinks. Så det gør. Go piss, girl! Hent dem på gæsten, nej. Stopper efter den her. Hvad så, hvis hun har fundet? Ej, hvor er det pisse godt, hvad så vi? Så lige her. Der er Pelle. Jeg kan bare hos Ida, og nu har jeg smidt tøjet. Ja, det er så for varmt. Vi har godt været i dag. Hvad rater vi stoppet? Jeg har sagt 6-7 stykker, fordi der var boller. Og så har jeg boller med smør. Fik du en? Ja. Var du godt? Ja. Og det var de bløde te-boller? Ja, så enig.
hjemme hos Fred, og jeg er virkelig glad for, at der er flasker med vand. Og popcorn. Ja, stop med lidt vand. Where's your who? Right there. Oh, okay. Farvel! Hej guys, nu er vi ved Magnus, og nu er det frokost, der er frikadeller og pastasalat, og er det her en pølsehorn? Nej, det var et brød. Pølse! Hvordan har de lavet den så? Jeg giver de 2 frikadeller og en bunke pasta. Så 4? 5. 5,5. Og vi er ved. I hvert fald godt. Det her, det får faktisk 10 ud af 10, fordi dellerne er så gode. De er fucking gode. De batter fandme. Det er godt. Jeg tror, hun er glad for at høre. Jeg kan ikke finde min trøje! Hvor er vi henne? Vi er hjemme i Lærke. Hvad er der serveret? Der er chips og en masse frugt og en masse dip. Og et sunlolly. Ja. Hej. Hej, vi ses på næste sted. Bitch, make it clap. Shake it up, all jeg poster den på Snap. Viva la vida, viva la vida. Let's go, bitch, det lager show. Du sænkt som en egen mand, den danser som en røv. Sige viva la vida, leve show. Ja, Jeg lavede ikke en video med mig selv. Med mit afstop. Hvor dum. Jeg har en video med dig. Vil I rate stedet? Jeg siger. Hov. Hov. Hvor kom de fra? At ligger de gemmer? Hov. Nej. Hvad fanden? Hvad er det, du gemmer? Nej. 27, fordi at de har snoller. Ja. Syggummimsmask. God blandt selvslægt. Fucking god, jeg synes det. Aperol Spritz. Har jeg været sprit? Ja. Det er så rigtigt. First try Aperol Spritz. Kom med. Kom. Simon, vi skal lige filme en vigtig video her. Hvad så alle sammen? Så i dag prøver vi Aperol Spritz hjemme med Maria, og jeg er mega klar. Okay, vi tager lige en smagsprøve. Den er mega god. Mega god. Mega god. Hej. Vi er hjemme med Maria, og det går vildt godt. Altså, vi hygger. Hvordan har de det? Hvordan har Transformer det? Det gør lidt ondt. Jeg har lige været nødt til at tage nyt sportstape på. Men nu skal jeg ned og døbes i det kolde vand, så er jeg sikker på, at det går. Hvor er vi henne? Jeg er fandme ved at søge. Skal du i vandet? ja. Den filmer nu. Okay, Vi har lige fået bølgen. Så lækkert. det var forfriskende. Det var virkelig dejligt. Jeg har set masser af nøgne drenge, jeg ikke skulle have set. Det var faktisk, det var dejligt. Men jeg har bølgen! Der var alt for mange børn. Så kommer der bare mange børn, så kommer der hjælp os. Der var et barn, der var med på vogn. Så Er vi? vi er ved Vasseby nu. Vi har lavet noget. Et eller andet tamilsmad. Det smager fucking godt. Jeg får lige en pølse. Pølse, masser Men af det her, pølse. det smager fucking godt. Lidt våd og kold. Jeg skal have en trøje på lige om lidt. Tore, er du kommet op? Er du... Fister! Ja, det er min 24. Ej! Flot! Jeg er stolt. Ja, no shit, du er stolt. Frøken mangler 10 hakker i ugen. Jeg mangler et hak. Vi skal afsted! Emma! Black Simon! We are going. Men hvad fanden laver han egentlig? Lord! We are going! Lærke, din mobil hænger ikke i lommen for helvede. Hello. We out here on our fjerde sidste stop. Ja, fjerde sidste stop, ikke fjerde stop. Vi er ude på Bøllandet. Vi er ude på marken. Men hvem er vi hjemme hos? Vi er hjemme ved Simon. Vi har shots. Vi skal have en lighter. Hey, update.
Jo, så lige nu er vi hjemme ved Joe, og vi har fået serveret Sommersby og chips og... Kæmper, vi giver ikke op. Og så har Red Bull rensereret Red Bull. Vores chauffør, der har sponsoreret. Nej, kæft. Det er Red Bull, der har sponsoreret. Din idiot. Det er Kjeld! Nej, jeg har ret. Det er Red Bull, der har givet os det her, ikke? Jo, det er dem. De klasser, der opfører sig ordentligt. Ja, din kæft, Lærke. Jeg har ret. Jeg har ret. Ja, det sagde jeg også. Ja, det sagde jeg også. Ja, det sagde jeg også. Du fatter ikke så meget. Jo, du skal ikke have nogen nu. Ja, du skal ikke have nogen nu. Det her er det sidste stop, og der er tarteletter. Hvad siger du? Hvad giver du det? Med tarteletter over, det er krafteddermame med lækkert. Så er det bare tarteletter ud over det hele. Sidste stop. Skal vi lave taste og så? Ja, lav lige den taste-test. Hey, hvem fik du den der gave af? Ulla og Anders? Hvad er det her? Min søster. God igen. Eller just. Prøv at se, klokken er 8. Ja. Low-key pige. Hvis du ikke... være klar til det. Den filmer nu. Okay, ja. Vi kører på anden dag nu. Anden dag. Hvordan har du det? Jeg er træt. Ondt i kroppen? Ja. Har du det hårdt? Nej, faktisk ikke så voldsomt, som jeg troede. Mærke mig meget drikke i går. Ja, det er vi så klar. Vi er på første stop, og det er virkelig idyllisk. Ja, det vil blok. And he was a fairy. Hvor er blok? Hey, der var han jo. Ej, det er virkelig idyllisk. Hun har aldrig set sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Hun har aldrig set sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Vi er ved Emma nu. Så hyggeligt. Der er virkelig flot pyntet op. Ja, jeg får det. For the weekend, out stars, I live. Come on. Nå? Hej guys, nu er vi hjemme med Dagmar, og der er pizza. Nogle har det bedre end andre, nogle har det ikke så godt. Folk begynder at have det dårligt. Ja, kan stop. Varme, alkohol, mad, tøm. Det er det, jeg siger. Salttabletter. Elektrolytter. Okay, hej. Alle er liderlige på den her vogn. Tore, er du ikke liderlig? Hvorfor? Men derfor må jeg da godt være. Jeg tror ikke, at du gør noget med. Gør noget ved det. Ej, så er vi hos Astrid til hele stop op. Hvad synes du om frikadellerne? De smager fucking godt. De er helt varme. Skødet til Kvickly. Okay. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede i. Jeg er så Jeg ved ikke. Jeg tror aldrig, vi har taget stop. Men Gustav. Jeg vil have varme. Nå, der er chips og vandmelon, ligesom ved de aller. Jeg tror ikke engang, vi har rated. Nej, hvad skal vi give det? 3, 4. Ja, nej, jeg tænker sådan 4 stykker. Men det er fordi, det har været ved alle steder. Det er intet personligt. Godnat. Nej.
jeg skal lige igennem vandet. Nå, fuck. Hej, vlog. Du synes fucking forfærdeligt at være sammen med. Så jeg står her. Nå, som jeg står på. Jeg står her hjemme ved Hans Christian. Og Andrea kan ikke åbne sin breezer. Det kan hun ikke. Okay, der er en vandslange. Det er fucking lækkert. Jeg siger faktisk 9 ud af 10 på den bare. Og nu vil Ditte gerne sige noget også. Ja, selvfølgelig vil jeg det. Ej, ja. Vi står lige her i solskinnet. Får vi den her blog at se nogensinde? Ja. Ja! Har du købt kameraet dedikeret til det her? Nej, det har jeg haft i 3 år, 4 år. Hold da. Super Safari. Nå. Tak for 3 gode år. 6. 6. Vi er hjemme hos Oscar, og der er is. Det er meget sjældent, men det sker ikke. Det er super dejligt. Og vi skal vist lave yoga lige om lidt. Skulle vi ikke? Jeg tror, det er en joke. Jeg tror, det var en joke. Altså, seriøst? Ja. Det har ellers været en vildt god aktivitet at lave yoga. Skulle da ikke i den her? Prøv at se, hvordan vi har det. Ikke godt. Nej, ja. Okay, bro, så får han fucking -3, hvis der ikke er yoga. Altså, helt ærligt. Han har lige sat mine forventninger op. Det gjorde du bare ikke. Din fucking lille lort. Vi ses hjemme med Josef. So thrilled right now, 'cause I'm popping right now. Don't wanna worry about a thing, but it makes me terrified to be on the other side. How long before I go insane? What a life, what a night, what a beautiful, beautiful ride. Don't know where I'm in 5, but I'm young and alive. Fuck what they are saying. It's okay. Hvilket stop er vi hos nu? Anden sidste hos Ditte. Og der er... Ja, og så er der forplejningsbar. Tandbørster, deo og bind og plaster. Fucking. Okay, sætter du dig lige ned? Ja, men jeg ved ikke, hvad jeg siger. Vi har været det sidste stop, og det har været en time, og det er slut nu, og Og det er virkelig, virkelig sørgeligt. Det kan jeg bare ikke lige nu. Nu er 2 dage gået. Er I søde lige sende mig den tallerken der og det? Ja. Ja, det er jo så dejligt. også alt. Og den der også. Ja, det er dejligt. det er meget sørgeligt, fordi nu er 2 dage gået. Gigi Ølkær. Vi kommer efter dig. Så må jeg gerne. Altså, hun tager Jets. Hun tager Jets. Hvad hedder den anden bror? Hvad hedder den anden bror? Hvad hedder de egentlig? Han er 6. Han er 6. Jeg vil bare sige, at Gigi Ølgaard... Hvad fuck er det? Undskyld. Olkjær, ikke øl! For helvede. Okay, Gigi. Ølkær. You can reach this. Hallo. Nej, I skulle så kysse. Ej, undskyld. Vil du være med? Ja, ej, oh my. Ej, Jeg græder! Ja, det var nok. Men hallo, vil du gerne kysse? Simon, vil du kysse?
Vil du kysse? Hvad? Vil du kysse? Altså, kom da. Jeg kysser sådan her. Elko. Kommer Julie og henter dig? Du kan sgu da ikke køre bil. Hvorfor kan du ikke det over? Kvinden måske. Du har det sgu da spærmet op i hende. Det har jeg da ikke. Det har jeg da ikke. Jeg puller stærkt out. Hej hund. Hey, nu vil jeg gerne kysse for jer. Hvorfor er det så... Hvorfor? Fordi din tunge slasker så sjov. Jeg kysser. Ej, Laura. Ej, undskyld. Tag min hue. Din daddy, mom. Daddies. Ej, din øjne. Er du okay? Det ligner, du har fået klamydia. Ej, tak. Ej, skal vi tage sådan en bouquet fra den og ild til det? Nej. Det får man en klip af. Det er rimelig sejt. Det er sådan en bouquet-klip. Hvordan klipper du sådan en bouquet-klip? Hvordan så det? Det er ikke sådan en bouquet-klip, det er sådan en ild. Det ligner, du har haft shaker-mave på den der. Må jeg prøve din hat, Simon? Ej, velkommen til første skoledag med Laura. Ej, Laura! Det var sgu ikke mig, det var Laura. Laura, ryd op for helvede! Det er fucked up. Ej, Laura, skynd dig på en scene! Ej, Laura. Carrie. Nå. Tak for 3 gode år. 6. 6. Beautiful, right?